Jeg har om lys og lysets bølgeegenskaber. Typisk så findes der to forskellige slags bølger, transversalbølger og longitudinalbølger. Transversalbølger er, hvor svingninger går på tværs af bevægelsesretninger, og longitudinalbølger det er, hvor svingninger går langs bevægelsesretningen. En harmonisk bølge er en bølge, som kan beskrives med en matematisk formel, der tegnes i en sinuskurve, både i et sted udsving og et tid udsving på den næste side. En harmonisk bølge det er karakteriseret ved en amplitude, en bølgelængde, periode, frekvens og en hastighed. Jeg vil nu gå til nogle af lysets bølgeegenskaber. Interferens er en af lysets bølgeegenskaber. Hvis to bølger mødes, så danner de en resulterende bølge. Man kan på en anden måde sige, at de interfererer. Der findes to former for interferens. Når to bølger mødes og forstærker hinanden, som vi ser på det her billede, hedder det konstruktiv interferens. To bølger går imod hinanden og forstærker hinanden, altså bølgen bliver dobbelt så stor. Når de to bølger har passeret hinanden, fortsætter bølgen som den var før. Det hedder konstruktiv interferens. Den anden form for interferens er destruktiv interferens. Det er når to bølger mødes og svækker hinanden. Her på billedet ser man første bølge, anden bølge. De svækker hinanden, så der ikke kommer nogen bølge. Når de har passeret hinanden, så fortsætter bølgen som den var før. Den resulterende bølge, når de to bølger mødes, er lig med summen af de to bølgers udslag.